Ja. Det kan også være, at rytmen bliver lidt langsommere. Husk at blive nede og alt det der ting. Det er nok ikke. Nej, men det er jo så igen fordi, at det er i princippet nok det rigtige slag, det der. Fordi at... Men så skal du bare finde den der opstilling af det hele der gør, at den slår lige ud. Fordi du har kompenseret, garanteret. Den, ja, men... Jeg føler nogle gange, at jeg gør sådan her, så lige her. Ja. Det kan vi se, når vi tager den i langsomt i aften. Nå, nu bliver det lidt roligt, så jeg kan høre det. Hen over 150'eren der. Nej, man kan se lidt på finishen der, ikke? Altså til sidst, at det er sådan, den kører næsten sådan helt rundt. Ja, hen over 150. Ja. Sådan. Ja, stadigvæk lidt drawet, ikke? Men, hvad sker, hvis du lægger den lidt længere ind mod midten, altså bare... Ja, her, ikke? Ja. Det er jo det, jeg har tumlet lidt frem og tilbage. Nå, okay. Og så bare slår fuldstændig samme slag. Ja, det er bedre. Det er okay. Ja. Fordi hvis du har tendens med at komme rundt, altså med armene der, ikke? Så er det klart, at hvis den ligger længere fremme, så har du allerede begyndt på den der quick hook. Jeg skal vende tilbage til det gode gamle med at sparke den ud i banen. Jeg prøver at høre sådan en ro der, når han ikke kører rundt derovre. Ja, det er, altså han må godt stoppe for min skyld. Ja, det er godt. Ja, så det var det der lille spor tilbage, tror jeg. Ja.